der er en Toyota til alle. Også til dig, der får nye prioriteringer i livet. Kom til Åbent Hus i weekenden fra 11 til 16. Vi har Danmarks premiere på den nye Verso S og ekstra fokus på en række andre rummelige familiemodeller. Tag hele familien med, der vil være noget for alle, både store og små.